Finalekamp. Ja. Perfekt bane at lave det på. Fed bane. Hvis bare man selv kunne tegne det. Det er trist. Det kalder jeg en bunny start. Og det er Link, der skriver. Now entering Link. Det er banen. Har en fed vane, og har en fed musik eller vane. Smæk! Nej! Det er aben mod mennesket, så får vi endelig at se, hvem der er mest intelligent. Ja, nok. Woohoo! Hvad hedder Eber? Så skal han ud. Tag piner! Nej! Det bliver færdig nede med æben, der vinder. Det er sæt, sæt, æben. Jeg tager lige mod en, det er næsten fejlet for mig. Det er måske lige okay med de her regler, altså, når bare man ikke selv spiller, at det er bare spændende. Ja. Så skal man helt sikkert. Nej, hvor er det. Så har du en af de lige kommet. Det er lidt det, jeg synes. Bum! Tag jorden ned. Ej! Det er trist.